Jeg hedder Thomas. Jeg har en købmand i Lynæs. Jeg har et projekt. Jeg skal gå fra at være byens mindste købmand til at være byens eneste madmarked. Det er et projekt, der strækker sig over 5 måneder, og jeg vil i en ugenlig videoblog her på Facebook fortælle om, hvor langt vi er, og hvad der kommer til at ske. Lige nu er jeg ved at omdanne en del af min butik til et madmarked. Som du kan se, er hylderne lige nu tomme. Men hvis du kommer på lørdag den 16. kl. 14, vil hylderne være fulde. Der vil være smagsprøver og masser af information om, hvordan Lynæs madmarked bliver til. Jeg håber, vi ses på lørdag. Ha' det godt.